sted. Nej. Skal vi ikke tage derhen? Det var mega sjovt. Jo, der gør det. Lad være med at mobbe mig. Undskyld. Hey, du kan tage med til det der hemmelige picnicsted derovre. Okay, det vil jeg meget gerne. Kom. Så kom, mand. Hvem er du? Jeg er manden med spanden. Kender du til det hemmelige picnicsted? Ja. Vil du med derhen? Ja. Så kom. Så kom. Ja. Så er vi her. Ja. Jeg er tilbage lige om lidt. Ja. Okay. Så er jeg tilbage. I skal prøve de her magiske blade. De gør en stærkere og klogere. Du skal spise dem. Bare put dem ud. Nu er vi klar. Skal vi så dø?